Hej alle sammen. Ja. Vi er jo ved at lave den her Ask Me video. Ask Me? Ja. Bitch. Nej, men vi har fået nogle spørgsmål og nogle udfordringer. Stråstreg. Jeg kan ikke sige det. Skråstreg. Challenges. Siger det rigtigt? Ja. Okay. Og den første, den er fra Clara Christoffersen. Baby food challenge, hvor I skal spise babymad, som for eksempel babymos. Og vi har altså ikke noget. Nej, det er svært. Og så har Rasmus Meinke skrevet kys eller lave et eller andet sindssygt over i forelsket. jeg er ikke Noget forelsket. sindssygt skal klappe dig ligesom. Nej, det kan jeg godt ikke. Nå. Og så viser jeg hende på kinden. Okay. Er du forelsket? Nej. Det er Nej. jeg. Ja. Og så har Line Vinter skrevet, hvem er jeres bedste venner? Ja, det er stærkt. Altså, jeg ved ikke om det er sådan... Det er nok bare begge. piger. Okay. Altså, om det er sådan alle sammen. Der er Sara. Og Mig? Ja, dig. Agnete, Amalie. Det gør mig så ondt, hvis jeg glemmer nogen. Ja, det var sådan... Fuck! Ja. Ida Julie. Signe Jungersen. Nå ja, Mathilde. Lise. Ja, Vise. Jeg tror, det var det. Og Okay. jeg undskyld, hvis jeg glemte nogen, så får jeg bare... Ja, fordi lige når man så skal sige nogen, så kan man ikke huske nogen. Ja. Okay, mine drengevenner. Nå ja, drenge er... det er ikke Rasmus Simon. Ja. Okay, mine bedste drengevenner, det er... Fucking for huske nogen. Det er Rasmus, og så er det... Magnus Siversen. Jo, så er det Mikkel Kjær. Han er dejlig. Og... Tevin. Ja, tak. Dusk. Don't touch my skank. Nej. Og piger, der er det Amanda, Amalie Hyldal, Mathilde, Ida, Signe Jungersen, Therese Lindsted også. Jord Saxe. Og Clara Simoni. Og Katrine. Hun er min bedste veninde. Er der mange, der vil have? Det ved jeg ikke. Jeg manglede Clara også, Simone og Therese. Ja. Og så har Therese skrevet, jeg synes, I skal snæve. Det er jo ikke et spørgsmål, så vi bruge til noget. Og så har jeg ved ikke, hvem der er. Jeg tror, det er Julie Bang. Hvorfor flyttede du skole, Sara? Og jeg flyttede skole, fordi at jeg gerne flere veninder. Og jeg vil gerne have nogle tættere veninder. Og så vil jeg egentlig også bare gerne sådan starte på en ny. Og nogen af jer tror, jeg flyttede skole på grund af Line Vinter. Og det har jeg altså ikke. Og jeg er fucking irriteret over det. At der er en eller anden, eller hende, eller hvad fanden er det, der skriver, hvorfor flyttede i skole på grund af Line Vinter? Hvad har hun gjort? Hun har ikke gjort noget. Det er lang tid siden, at vi har haft de der krige, eller hvad man kalder det. Så ja, det er derfor. Og jeg snakker ikke rigtig med mig fra min klasse. Okay. Og den er så til mig, den her. Om jeg har noget med Rasmus Meinke, tror jeg, det må være. Og nej, det har jeg ikke. Og så er der en, der skal til mig, at jeg skal lave noget frækt. Det. This is my boner. Na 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 na. Den her er nok til dig. Klask et æg i så dyrlortspanden. For det første, så hvad kan man det? Og for det andet, nej, jeg skal fandme ikke have sådan en lille kylling ud i hovedet. Okay, den her det så til video, og det er en anonym, der har skrevet det. Se om I kan få hele jeres hånd ind i munden. Det kan jeg godt. Jeg tror, det er en dreng, der har skrevet det her. Okay. Mine
kan jeg ikke. Okay. En af jer skal prøve at shuffle. Den klarer jeg. Nu kommer den. Every day I'm shuffling. Fuck. Ej, hvad fanden? Video challenge. Vis patter, eller fisse, eller sidde nøgen. Ej, det gør vi altså ikke. Det har de i hvert fald også en dreng i den næste, der skrev om det. Så har vi vist ikke flere på iPhone. Her. Så tager vi de nogle computeren. Okay. Emma Christensen har skrevet, er I forelsket? Hvis ja, i hvem? Og jeg er forelsket i Monino. Og ja, jeg er så ikke forelsket. Nej. Kys en anden i 30 sekunder. Vi skal have tid, så. Ej, der står ikke engang. Der står ikke minutter. Okay. Hvad står der? Okay, 30 sekunder. Okay. Okay, Så gider vi sådan snæve, det gider vi ikke. Nej. Kan jeg ikke bare kysse dig på kinden, for ellers kan man ikke se det ansigt, så kan man bare se så dum ud. Okay, jo. Ellers kan du ikke se noget. Okay, 1, 2, 3 nu. Så er du på min hånd. På din hånd. Jeg dræber min næse. Giv lidt summer. Nej! Det vil jeg. Skide, bruder.